i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Og så har jeg fået besøg her ved morgenbordet af Trine Tilfold Nielsen, der er storyhunter, altså også Didi Jo Petersen, der er storyhunter også. Godmorgen og velkommen til begge to. Tak skal du have. Og storyhunter siger nogen, hvad laver sådan en? Lad os lige starte med at sige, at jeg kan starte med at fortælle, at vi har jo mange praktikanter her på Diablo, og jeg tror ikke, vi har haft en praktikant nu i mange år, der ikke drømte om lige præcis det job, I har, nemlig at arbejde med multimedia og være ude i en verden, hvor man skaber film og forskellige videooplevelser. Og lever af det. Mm. Er det ikke fantastisk? Det er så lækkert. Ja, altså, jeg kalder det være det bedste arbejde. Ja, det er så. Det, du har en fortid i digitalbureauet, og nu er du på, jeg kunne til en inviteret studiedag, det der hedder Nordic Story, det skal vi høre meget mere om lidt. Okay. Hvordan kom Nordic Story i gang? Jamen, vi havde digitalbureauet og havde arbejdet med det i nogle år, og kunne så mærke, at vores kunder de forespurgte noget andet markedsføring, og der skulle ske et eller andet, og vi kunne også se på markedet, at de søgte noget andet reklame, og så kom historien, eller kom det frem. Og digitalbureauet, skal I sige, det er måske sådan mere klassisk videobureau, der laver kundefilm, og mere eller mindre altså, måske hjælper kunderne med at gøre det, de selv tror, de vil. Lige præcis. Rekruttering af elever, og vi skal have solgt et produkt, eller lavet et website. Ja. Så typisk reklamebureau. Og så var der jeres tilgang, som var at give kunderne det, de ikke vidste, de ville have. Præcis. Ja. Og sådan kom jeg altså i gang, og i starten der red du lidt på to heste, må man kende dem. Altså, man er også nødt til at satse på det. Og så gik I gang for fulde pedalen med Nordic Story. Hvordan går det? Jamen, vi synes, det går godt. Ja, det synes jeg. Vi har produceret nogle fede film. Yes. Og faktisk i går var vi var vores film med i Godmorgen Danmark. Vi er blevet nomineret til bedste professionelle hunting-klip til en award der. Så det er jo, jeg synes, det går meget godt. Og når vi kalder jer storyhunter, så er det fordi, at I hele tiden er på lur efter den gode historie. Ikke den måske kæmpe historie, som er blevet fortalt mange gange før, men den lille hemmelige historie. Hermed er altså også en opfordring, hvis man sidder her på Sydfyn og synes, man nogle gange brænder ind med noget. Og det kan jo være, jamen, jeg skal ikke prøve at give nogle eksempler, fordi det er jo alligevel for folk, der laver sådan et nissemarked til folk, der gør skøre ting, ikke? Jo. Lige præcis. Jamen, vi prøver jo at finde alle de der historier, som du siger, som ikke er blevet fortalt før, og det behøver ikke at være noget vildt og voldsomt. Overhovedet ikke. Altså, det er alt lige fra Ulrik, der er buejæger. Det er Ida, der læser en bachelor i cirkus. Det er Benny og Brian, der har et julemuseum i Brørup. Det er mange forskellige ting. Jeg ved, I også simpelthen fyrer, der har lavet en elektrisk motorcykel. Ja, det har vi også, ja. Fenris Motorcycles, ja. Og det er simpelthen det, der går ud på. Så udover at lave vanvittige Google-cross-søgninger, så lyt til netværket, og så selvfølgelig have håb på, at der er en masse, der kommer med de gode historier. Og det her er altså også en opfordring til det, man kan finde inde på jeres Facebook-side. Den hedder Nordic Story, hvor man kan skrive mere. Men hvorfor hedder det Nordic Story, og hvad er hele forretningsideen bag? Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men inden der er der mere end god morgenmusik. Nu er klokken blevet 13 minutter over 8. Her er det Charlie Puth, et af tidens allerstørste hits. Her er How Long. Det var Charlie Puth her med How Long. Et af de numre, der med garanti vil blive spillet til mange af de forestående julefrokostfester, der altså skal være her i weekenden. Jeg besøger her i studiet af Trine og Ditte, og det handler jo altså om Nordic Story. Altså, når man arbejder sådan et bureau, som laver film og video og sådan noget hele tiden, er det så farligt at gå til julefrokost? Er det sådan noget? Måske nogle gange, ja. Jeg er her for at fortælle om projektet Nordic Story, som er altså en anderledes tilgang til at producere video og hjælpe virksomhederne med at komme ud og ramme kunderne. Og hvorfor navnet Nordic Story? Ja, altså en ting var, at vi skulle ligesom finde ud af, hvordan kunne vi afgrænse os til noget bestemt indhold. Og det var... Altså, så I ikke hedder World Video Production? Lige præcis. Præcis, ja. Så det blev Nordic Story, fordi at vi gerne vil fortælle historien fra Norden. Og samtidig så var det også sådan... der er bare noget over Nordic, også i USA og i generelt i hele verden. Altså, der kan Nordic noget. Altså, Hilton har indrettet hele deres hotelkæde med alle deres suites, nu Nordic Suites, med sådan noget, altså fyrtræ og sådan noget, så jeg tror, det er helt præcis. Lige præcis. Så det var også en af grundene til det. Jamen, vi har oplevet, at der er rigtig mange, der synes, at der er bare noget spændende ved Norden, ikke? Der er nogle historier, som man ikke oplever andre steder, og det var også det, vi ville understrege, at
det her nordiske marked, det kan bare et eller andet. Ja. Vi kan ikke prøve at forklare, fordi forskellen på det, for eksempel, hvor du kommer fra, til de der altså, digitalt brud og andre, der er mange videoproduktionsselskaber. Forskellen på det, altså hvor man laver en kundefilm, og så det, I er gang i, som hvis man lidt smart ord hedder super native marketing. Hvad er forskellen? Jamen, forskellen er jo, at vi giver brugeren noget lækkert at se på. At det ikke bare handler om et produkt, vi skal sælge, men det handler om den gode historie. Og så pakker vi det lidt lækkert ind, og så kan det godt være, at der er noget branded content eller en sponsor på det. Men det er ikke det, som brugeren ligesom oplever. Nu er jeg inde at se en del af jeres videoer, og det er jo rigtig lækkert. Altså, det er jo flot produceret. Altså, det er jo sådan noget biograffilmagtigt, ikke? Og er det også det, der er med til at sælge varen, det her med, at er det eye candy? Absolut. Altså, det vil jeg jo mene. En ting er, at det skal være en rigtig god historie, men det skal også absolut være lækkert at se på. Det er også det, der fanger modtagerens øje, ikke? Så absolut. Det er helt sikkert en af kriterierne. Ja, vi er nødt til at skille os ud på en eller anden måde, at det ikke bare ligner alt det andet indhold, som nu er rundt omkring. Så det var vigtigt for os, at vi havde nogle stramme linjer omkring opsætningen af det hele. Og vi skal tale lidt mere om jo altså også nogle af idéerne bag os, der med, at I har både en hjemmeside og en YouTube og en Facebook, hvordan det fungerer det sammen. Og så jo altså også lidt om de her idéer med måske at komme sådan lidt mere ud og få kunder sådan også uden for det sydfynske. Men lige en dag er der god julestemning på vej fra Alphabeat. Og så er klokken blevet 8:54. Jeg kommer over og velkommen til en ny dag, hvor det jo altså her til morgen blandt andet handler om medier. Det skal handle om det nye sydfynske filmselskab Saxo Film her om en halv times tid. Men lige nu har jeg besøg i studiet af to storyhunters. Det er Trine Tilfolk Nielsen og Ditte Jo Pearson. Og jeg kommer over fra Nordic Story. Og som vi talte om lige før, jamen så er ideen jo det her med at tage de gode historier og fortælle dem. Og på sigt skal der jo så også noget økonomi, og så det er der, hvor man får en sponsor på. Og selvom I jo kun har været i gang i hvor lang tid har I været i gang? Siden 1. september. Ja, så udgav vi første film, ja. Så er I allerede nomineret i en flot konkurrence, hvor I skal til København og være med til sådan en ceremoni her den 14. december. Og det er meget sjovt, fordi I har lavet en udsendelse af noget, man vil sige normalt er måske sådan et smalt interesse, nemlig en ung mand, Ulrik, der godt kan lide at jage med bue og pil. Men det er blevet et kæmpe hit, ikke? Jo, absolut. Jeg tror, vi havde i hvert fald over 60.000 visninger de første 14 dage, da vi kørte det. Ja. Som sagt, altså, så er vi simpelthen blevet nomineret til en pris for bedste pro hunting clip, ja. Den her Monocular Awards, som det hedder. Og den måde, det fungerer på, det er, at I producerer jeres videoer, og så lægger dem I jo selvfølgelig på jeres Facebook-side. Det er der, I får de fleste af jeres views fra, men I lægger dem også på jeres hjemmeside. Og så på jeres YouTube-kanal. Lige præcis, ja. Hvorfor alle de platforme? Jamen altså, vi har set at en trend i det her YouTube, og vi ved bare, at det kommer til at blive fremtiden. Det er der folk, de kommer til at være. Så vi skal have skabt os et publikum på YouTube. Ja. Og så det er en god platform at have alle de her film liggende på. Og så er ideen jo altså på sigt, at når I får rigtig meget trafik, jamen, så er der også nogle virksomheder, der vil være interesseret i jer som kanal, kan man sige. Forhåbentlig, ja. Og så ved jeg, at opfordringen herfra jo altså lyder, at hvis der er nogle sydfynske virksomheder, der er interesseret i en anderledes tilgang til det, altså ikke sådan en her firma dit og dat, som har været her i 100.000 år, vi kan have dit og dut, men en anderledes tilgang til reklamen, så er I rigtig, rigtig friske på at lege med det. Lige præcis. Nå, her til sidst. Jeg ved, der er rigtig mange, der lytter med nu og tænker, hvordan får man foden indenfor? Altså, I hedder det storyhunters, men I er jo i mediebranchen, laver ting til YouTube og Facebook og får penge for det. Hvordan kommer man i gang? Hvordan får man sådan en job? Altså, som udgangspunkt, så er det bare at springe ud i det. Altså, i princippet kan alle mand gøre det. Det er bare at have motivationen og passionen for det. Og så kæmpe sig vejen igennem det, ja. Vi kommer jo begge to fra forskellige baggrunde. Jeg har læst medievidenskab og retorik og ditte. Ja, jeg har læst markedsføringsøkonom, så det gælder egentlig bare at komme i gang med at lave det her content, lave nogle film, lave nogle opslag og bare være der hele tiden, så skal folk nok lægge mærke til det. Så Nikes gamle slogan, just do it, holder stadig. Absolut, ja. Tusind tak for besøget, det er jo altså på de værste platforme, YouTube og Facebook og også jeres hjemmeside. Det er navnet Nordic Story. Tak fordi I kom begge to. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.